man kan faktisk også sige rigtig, rigtig meget sludder på 4 minutter. Ja, det er lidt en kunst at formidle sin forskning på blot 4 minutter. Og derfor er konsulenten og formidlingscoachen Bent Nørgaard, der også kom på lidt af en opgave. Jeg synes, der er 2 udfordringer. Et, det er at lave en formidling, som er tro mod den forskning, de laver, og samtidig også at gøre det spektakulært og interessant for et publikum, som ikke kender til det forskningsfelt. Det synes jeg er en kæmpe udfordring. Det, der trænes til, er årets forskerfight, hvor 7 forskere fra Aarhus Universitet foran et publikum skal dyste om at være bedst til at formidle deres forskning på 4 minutter. En af de 7 er biforskeren Kate Munk. Du har de her tics, altså simpelthen, når du bliver lidt usikker. Og det bliver lidt usikkert, vi er næsten på kanten til lidt generet lille pige. Jamen, det er jeg også. Ja, og det vil vi af med. Altså, kan du følge mig det? Den rolle skal du ikke give dig selv. Jeg er stor seriøs forsker. Ja, du skal ikke stå sådan der som en pige, der kommer ind. Altså, vel? Altså, du er en PhD-studerende for helvede. Kate Munk forsker i, hvordan man genetisk bestemmer kønnet hos honningbier. Et svært emne, der kræver fokus på både kropssprog og indhold. Jeg har fået en masse ting, jeg skal tænke over, når jeg går ud og laver et foredrag, og skal tænke over, hvad det er publikum, altså hvad publikum tænker, og hvor meget de ved i forvejen, og hvordan jeg får dem til at forstå, hvad det egentlig handler om, det jeg går og laver. Og efter 2 gange 40 minutter i stue med Bent Nørgaard, er der ved at være styr på både krop og sprog. Er det ikke det, der simpelthen siger, the key message? Og bag den konklusion, der ligger der genetikken. Og der vil jeg sige, og den levner hverken tid eller pladsen her med råd til at komme ind i. Ja, det må vi bare acceptere, at sådan er det. Og det kan virkelig være svært for en forsker at få et komplekst budskab ud på kun 4 minutter. Men det er jo en af de udfordringer, man bliver kastet ud i som forsker, og det kan man jo lige så godt vende sig til. Så jeg tager det som en udfordring og prøver at have det sjovt med det, og så må vi tage det derfra. Der er nogle forskere, der vil sige, at jeg kan ikke koge min forskning ned til 4 minutter. Hvad vil du sige til dem? Jeg siger også nogen, der siger, at hvis man ikke kan det, så er det fint, at ikke har styr på deres forskning. Jeg ved ikke, om de har ret, men altså, selvfølgelig kan man ikke det. På den anden side, så kan man måske give folk en essens af, hvad det er, man forsker i, og hvad det er, man er optaget af på de 4 minutter. Det var skønt at hjælpe dig, synes jeg. Det var skidesjovt, fordi det trigger mig det der med, når det er så vanskeligt. Altså, fordi jeg vil også gerne selv forstå det.